Mikkel, det er rigtig længe siden, du har spillet Superliga-fodbold. Det er 17 dage siden den seneste kamp, og der var du ude med en skade. Hvordan ser du frem til i morgen? Jamen, jeg ser frem til i morgen, ligesom alle mulige andre kampe, jeg har spillet. Det bliver spændende, og man kan sige, vi ved, hvad der venter os eftersom, at det er ikke længe siden, vi sidste mødte dem. Så ja, altså, jeg ser super meget frem til i morgen, og vi vil selvfølgelig gøre alt for at få de tre point i morgen. Den kamp, vi spillede mod dem for få runder siden, hvad kan vi bruge den til i morgen? Rigtig meget, tror jeg. Helt sindssygt meget. Altså, det mentale aspekt i fodbold er jo en stor del af det, jo, altså, man kan sige. Vi har det mentale på vores side, eftersom at vi slog dem sidst. Og vi har vinden i ryggen. De har det lidt i ansigtet, eftersom at vi er 10 point foran dem. Så længe at der står 0-0 på måltavlen, så er de nødt til at jagte et mål. Og det er til vores fordel. Og det var det også sidst. Så det kan vi bruge til rigtig meget. For dit vedkommende i de første spillerunde her i foråret, der gjorde det rigtig godt. Og så kom den her skade, som kom lige før en længere pause. Gør det sværere at ligesom bygge videre på den gode periode, du var inde i, eller hvad er det okay? Det finder vi jo af i morgen, jo. Hvis jeg ellers får lov til at spille. Men nej, altså, en pause er jo en pause, jo, og altså, det er da klart, at har du haft en pause på en måneds tid eller sådan noget, jamen i hvert fald kamppause, jamen altså så er det da klart, så kan der godt være lidt rust på en. Men altså, vi har haft noget intern træningskamp her også, og jeg har holdt formen så godt med lige som muligt, og altså, så tror jeg heller ikke, det betyder så meget. Altså, jeg ved, hvad det handler om, og vi er inde i en periode lige nu, hvor at vi skal prøve at bygge videre på det gode fundament, som vi havde bygget op, både før jul og også lige efter jul. At vi så havde en halvkikse mod Esbjerg, det er så hvad det er. Men altså, nej, jeg tror helt sikkert, at jeg kan bygge endnu mere på i morgen. Du er fit for fight og klar til en forhåbentlig rigtig god tirsdag. Det kan jeg love dig for. Super, tak.